Julien sidder stadig på hug ved livet og peger nu på noget, som Gens må vende sig om for at se. Hvad er det der? De to mørkebrune kastanjer er placeret oven på hinanden. Det er en kastanjemand. Tag den lige med for en sikkerheds skyld. Det er en simpel figur, bestående af to kugler og fire grene. Helt almindelig, men et øjeblik får den Tulins hjerte til at stoppe, uden hun kan forklare hvorfor. Jeg hedder Søren Zweistrup, og det er mig, der har skrevet Kastanjemanden. I Skandinavien, og nok især i Danmark, er det sådan, at hvert efterår, så har vi jo en tradition for, at vi går ud i skovene og samler de her nedfaldende kastanjer. Men egentlig, når jeg kommer til at tænke mig lidt om, så synes jeg også, der er noget ret scary over kastanjemænd. Især når jeg ser på den måde, man laver dem. Man sidder og spidser. Der er noget morbidt over det. Og så begyndte jeg at tænke over, hvem er kastanjemanden egentlig? Hvad er det for en urkraft, der er bag? Er han børnenes ven, eller er han noget helt, helt andet? Det er også en historie om en familie, der har forsøgt at komme videre i livet og forsøger at lægge en sorg bag sig. Problemet er, da en af de her kastanjemænd begynder at dukke op, så er den forsynet med et bestemt fingeraftryk. Og det fingeraftryk tilhører en pige, som familien troede var dræbt og væk for altid. Det er en historie, som kastanjemanden er der en bad guy, som får blodet til at fryse til is. Ikke? Men selv bad guys er jo mennesker. Og i den der tusmørke zone, som barndom nogle gange kan være, hvor man jo laver kastanjemænd, og der formes man som menneske. Og nogle gange så bliver man et helt menneske, når man kommer ud af barndommen. Andre gange så er man følelsesmæssigt deform. Og det er jo også en slags urkraft at slippe løs. På den måde kan kastanjemanden jo blive en enorm modstand.